Ja. Velkommen hertil, inden på Wicked Mansions. Så denne gang, da vi lavede en fremvisning på YouTube, den der er en blå ranger. Så det bliver spændende, for jeg tilkalder lige blå ranger. Blå ranger, vi er kommet hen til mig, og jeg skal lige vise dig noget. Hvad? Jeg vil bare lige sige, William, at vi skal vise, at du er Blue Ranger. Ja. Og jeg starter en termin til mig. Så. Og her har vi William. Hvad er du? Du er The Blue Ranger. Ja. Men hvad er du bag masken? Og her har vi så. Hvad er dit navn? Jonas, og jeg spiller så The Blue Ranger. Og Richard Filbe, serien. Så, og jeg kalder for Juba, det er Bill William. Ja, og det bliver rigtig fedt, fordi vi er rigtig kommet rigtig langt med at øve os og alt muligt. Så det bliver nice. Så skal vi ikke synes afsted igen? Det vi gør. Så, nu er klar? Ja. Så holder vi på vejfeltet og tager afsted.